Er vi klar? 1, 2, Jeg er ikke 3. Nu er jeg ikke. Hej Facebook. Dette er den 7. i første. Jeg har en skære 2011. Og vi er i gang med et lille housewarming vedmål, hvis man kan kalde det det. Jeg har valgt min modstander her. Stine Reinhold Jensen. Dette vil blive lagt på Facebook. Er du med på den? Hvad sker der? Nej, jeg tror, vi godkender den. Vi godkender den. Hun spiser chips. Det, der skal ske nu. Vi har en skål med chips. Vi har et gulv, som skal rodes rigtig meget til, inden vi er færdige med det her. Så jeg udfordrer. Hvis den første, der spiser hele den her skål, vinder simpelthen. Hvad mindre person? Jeg vil sige, at vi sætter en tidsgrænse faktisk. Den der har spist mest på 1 minut, har simpelthen vundet. Ja, og men hvad? Vinder hvad? Jeg har bare så lidt lyst til. Anna, vi er dommer. 1, 2, 3. Sullivan, vil du træde i stedet? Sullivan er med i konkurrencen. Altså, hvis der er nogen, der kan spise, ikke, så er det løven. Det er sindssygt, det der, ikke? Det er løvemad. 30 sekunder. Det er løvemad. 20-15 sekunder. Kom så. Ja. 11 sekunder stille over. Ja, okay. Nej, det spiser chips. Kom så. Ikke sådan der. Nej, man taler med hånd. Okay. Klar. 1. En af gangen. Jeg skal lige have... Okay, det kan godt sige en af gangen. Ej, en af gangen. En af gangen. Ditte. Ditte, stille og roligt. Au. Ej, hvad siger pause? Okay, klar. Indtag position. Okay. 1. Jeg er klar. 1, 2, 3. Nu. Kom så. Slutter om 30 sekunder. 25 sekunder. Nu kommer vi. Kom så. Jeg er færdig. Jeg er snart færdig. Er I fået så? Nej. Kom så, Ditte. Kom så, Dittes nye lejlighed. Vinderen. Fordi hun har en ny lejlighed. Ja, kom så. Ikke fordi hun har en ny lejlighed. Tia, der er god. Kom så, Anna, du er mega langsom. Op i tempo. Bamse, op i tempo. Jeg vil finde ud af, hvem der spiser mest. Det er min halvdel. Jeg er lidt. Kan vi stoppe noget? Færdig! Ej, det er lovligt. De der svinede mest. Hvor ser du? Okay, de der svinede mest. Jeg like this. Du var glimrende. Giv en hånd til Ditte. Sådan. Ja. Giv en hånd til Ditte. Hun elsker chips.